den var sgu let. Så kører den. Er du klar? Jeg kan se, hvor mange folk, der kører forbi hele tiden. De må ud. Det så kører de forbi sådan. Hvad fanden, det er jo Lasse, det der. Så skyder vi bare på dem. I siger bare til, når I er klar. Jeg kan ikke holde andet, fordi jeg kan kun ramme ham i hovedet. Ah, lige hovedet. Ah, lige hovedet. Åh, for satan. Ja. Åh. Er det? De gælder ind i kuglerne. Åh, oh, shit, du ramte hans våben. Jeg ramte hans våben. Sådan, ho. Nej. Hvor er det fucking shit, man? Ingen ramt. Pas på, pas på. Hvor er han? Deroppe, hvor ah. Satte han. Det vælter ind med cola. Jeg kan lade tilbage. Okay, andet. Okay, jeg har andet. Andet kommer, andet kommer. Incoming, andet, take him out. Vent sammen på mig. Jeg tror nok, de er meget snart finde ud af, at du kan den skud. Hey, Lasse, jeg har en speedloader med. Okay. Hey, har I skruet det op, man? Nej, vi har ej. Bum. Nej, bare lige side. Du skal igennem det bort, man. Ja, om der er det igen. Jeg har dem begge to. Fuck, jeg bliver ramt i hovedet igen. Jeg kan ikke være ude i. Jeg får ikke en skud ud igen. En skud ud igen. Jeg har ikke nogen. Lille Jacob. Kom Jacob, Jacob, Jacob. Okay. Okay, jeg har andet. Jeg har ikke en skud. Jeg kan ikke få min magasin ud. Hvorfor er du i at forløbe? Lov det, så put ned. Okay. Jeg zoomer lidt ind. Okay, du må gerne lave min speedloader. Ah! Åh, jeg bliver ramt. Åh. Nej, det er okay. Der er skyde. Jeg er død. Hey, må jeg ikke låne en sniper? Så prøv at se, om det bliver. Du skød mig 3 gange i hovedet, mand! Det var de eneste gange, jeg mistede liv! Jeg lod være med at skyde andet, når han stak hovedet op. Jeg lod være med at skyde andet, når han tog hovedet op. Hold kæft, mand! Vi bluffede helt sindssygt, vi havde ingen skud! Er I klar derovre? Okay, så skal vi lige på plads. Jamen, vi skal lige på plads. I siger bare til! Er I klar? Åh oh, nej, hvor Lasse. Nej, der.
Jeg giver op, jeg har ikke flere skud. Der er helt mange andre rappe derude. Så fandme er... Vi kunne ikke engang med, at man ikke kunne give op. Ja, det gør det ikke mere. Det er trist, man. Det er dengang, vi flykkede alle. Han vil bare gerne have hævn. Der står en fyr der. Hvad er det, I skyder med? Surfgun. Ja. Ja. Det ser mega fedt ud. Vi spiller Counter-Strike og skal holde LAN-party. Nice. Og så ser vi bare en eller anden gut, der er sådan en fucking ud. Holy fuck. Så bliver jeg lidt nysgerrig. Ja. Okay. Spiller vi nogen, eller? Ja, de to derovre. Ja. Shit. Nej, ikke lige nu. Nu er det fikasset. Ej, jeg blev lige på skrive. Hvad er det for noget? Er det sådan... Det er de der helt små... Ja, jeg bare helt små. Nej, det er lidt. Og du har en gun? Ja. Og prøv at holde den? Det vil du gerne. Nej. Hvis man trykker, så skyder den. Ja, den er ikke lat. Du kan bare tage lade greb, så bliver den lat. Så kan du skyde. Det er ikke lat. Jo, den. Jeg håber ikke, det gør noget. Nej, det er lige meget. Lige meget. Jeg skyder rundt med dem hele tiden, jo. Ja. Ej, du har sådan en pumpgun. Du skyder kun et skud. Ah, det er lidt fint. Sådan er. Men på 100 kroner, der synes jeg, du er billig. Den er fed på 100 kroner, det vil jeg godt give dig. Nå, jeg vil have billig. Tak. Ja. Nå. Ikke man kan spørge sig lidt. Denne gang. Jeg kan godt spise om. Jeg starter i. Så starter vi der nu? Ja. Skal vi det? Det kan vi godt. Okay, det er da ikke noget med jer. Jeg troede, de havde sådan nødder eller sådan noget. Det troede jeg også. Det kom i bare LAN party. Jeg sagde, det var nørd, der gik forbi os lige før. Nej, nej. Ja, ja. Altså, ja, bare ham der med skægget, der lignede sådan en rigtig gangster. Så sagde jeg bare, han var en nørd, der var forklædt. Og det var han. Det hjælper, Lav. Jeg holder andet tilbage. Ja. Det gør ikke noget andet, han rammer os som lort. Det kunne altså bare være vildt at få en tæller altså, til at skyde fugle her. Bare gå op med luftgøresten. Hvis det er bag vinduet, så gør jeg det ikke. Hvor er det? Der. Nå, lige der, ja. Der er fløjten. Okay, så gør jeg lige klar til at skyde dem. Hvis der kommer en due og sættes rigtig tæt på, så skal vi altså lige prøve at skyde den i hovedet. Ja. Men det kunne også ramme skallen på den, at den dør. 10 sekunder! Okay, vi kører lidt. Hvad? Jeg kan slik sige den. Der. Sort. Ja. Ja, jamen altså, du ved, nogen er brune, nogen er sort. Jamen, helt sikkert. Nå, oh, der er jeg. Lyset ud. Ej, det er så vildt godt. Jeg skød den lige her, du er. Nej, det er sgu ikke så godt, Lasse. Der er en fugl der. Nej, lad os bare komme i gang. Der fløj sgu lige en due. Du, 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 du. Skyd alt levende. Ja, okay. Ja, nej, vand.
nu. Ja, det er. Ja. Og så vi har bare stormer, så skyder vi med. Der er solsort derovre. Nå, lige der, ja. Jeg tror ikke, jeg rammer. Gå efter hovedet. Kranieknæk. Det er ordentligt at ramme. Jeg kan ikke se dem nede. Når de er løbet ind i hækken. Så må vi bare vinde. Ja. Jeg får en gang snart. Ja, jeg gør det lige sådan. Når jeg ser en solsort, så hører jeg ikke, hvad nogen siger. Jeg skal jo bare høre, du sagde, når jeg kigger ud. Der er solsort derovre.